Sangen vi aldri glemmer, det forbinder vi jo med sangen som vi har hørt mange ganger. Sangen som uoppslidelige. Sangen som vi har gjort utrolig mye brug av. Gamle sange. Men vi har også valgt å ta nye sange frem. Sange som vi tror at vi aldri glemmer. Og i aften har vi en tekstforfatter iblant oss. En tekstforfatter som bor i Herning, Anne-Kristine Haahr. Og vi har blivit grebet av disse fine sange som Anne-Kristine skriver. Anne-Kristine sitter hårdt merket av hennes sykdom hjemme i Herning. Hun fortalte meg hvordan hun gang på gang hadde det meget svært da jeg besøkte henne. Og nå skal vi om litt lytte til en av hennes sange. Plassbyttet hedder sangen. Anne-Kristine, hvordan ble den sang skrevet? Ja, det var en tirsdag for et par år tilbage. Vi skulle til bibelkreds om aftenen, og det glædte vi oss meget til. Men så ble det sånn at jeg ble syg, og måtte være alene derhjemme. Det var jeg ked af, og jeg var træt af det hele, for at sige det som det var. Og hvad gør man så? Ja, jeg gik ud i køkkenet, og jeg satte mig ved bordet og græd. Jeg lå simpelthen tårerne på frit løb. Men samtidig der foldte mine hænder og bad Gud om, at han ville hjælpe mig. Og jeg har skrevet flere sange der, og jeg sagde til Gud, du må hjælpe mig med det her, og så vil jeg prøve at skrive en sang. Så må du give mig ordene, og så vil jeg skrive det ned. Og det blev så til den sang, som vi nu om lidt skal synge. Jeg har kaldt den Plastbyttet, fordi det er ligesom at blive plads. Jeg forestiller mig, at ved et langt bord, der sidder Jesus ved den ene ende af bordet med hans syndfrie liv foran sig. Og ved den anden ende, der sidder jeg med al min synd og alt det, som jeg har gjort forkert. Og så siger Jesus til mig, skal vi to ikke bytte plads? Og det synes jeg er så fantastisk, at han tog vores synd på sig, og vi må have lov til at gå fri.